Hej, jeg hedder Jes Lysgaard, og jeg har skrevet den her bog, der hedder Havkajak, teori og praksis. Bogen er en undervisningsbog, en instruktionsbog, som omhandler stort set alt, hvad der er, kan man sige, værd at vide i forhold til det, at skulle begive sig ud i en havkajak. En hel masse omkring ting, som den øvede kan bruge, men der er også ting, nybegynderen kan tage til sig. Plus jeg så har haft den store glæde at have en af verdens største kajakguruer, Nigel Foster, ind over bogen også. Den nye bog, som jeg har skrevet, Havkajak, teori og praksis, kan man se mere om på Gas TV fra 2009. Den kan købes på bjergkæden.dk.